Nu vil jeg vise dig lunges, hvordan man gør lunges, og hvordan man kan undgå at gøre den forkert. Start med at tage et godt skridt med højre ben fremad. Prøv at lande nogenlunde i 90 graders vinkel foran, og også det ben, der er her tilbage. Stræk op, og stræk næsten ud, ikke helt i knæet, og kør tilbage. Så skifter vi ben, tager det venstre ben fremad. Igen, nogenlunde 90 graders vinkel foran og bag. Pas på med ikke at køre benet ud til siden. Det er vigtigt, at det holder stabilt, og undgå at læne fremad over mod foden. Kør tilbage, stræk næsten ud, og tilbage igen. Den laver jeg så gerne måske 3 gange 8 eller 30 sekunder.